Okay. Det her, det er en film om Skanderup Friskole. Vi vil bare sige, at det er en rigtig god skole. Og vi er kreative her. Der er en kreativ lærer her. Ja, men det er dig, der hjælper os. Og du er rigtig god. Og vi har også en elev her. Han er nok en af de sejeste på skolen. Ja, det har jeg ret i. Ja, det... Ja, jo, helt ærligt, mand. Gider du lige? Nej, jo, den kan. Ja, og helt ærligt, gider du lige? Ja, det var så fint, når Skanderup Friskole SFO.